Nå, hun kom. Ja, du kom. Ikke øjeblik, Kimmer. Hvor er jeg glad for at se jer. Hej. Goddag. Kom indenfor. Ja, så. Goddag og velkommen til. Tak, tak, tak. Velkommen. Nej, vent lidt! Den skal du have. Værsgo. Hallo! Pas godt på dig selv. Vores chauffører vil gøre rigtig meget for vores kunder. Men mindre kan altså også gøre det. Du kan selv medvirke til, at rejsen bliver god. Giv for eksempel chaufføren et smil, når du stiger af og på.